Så er du, Maria Monsen, lige fløjet ind og overtaget ja. Kaspers plads. Ja, fordi nu er det noget med kjoler, <laughs> og så skal jeg ligesom det komme til er noget at Det er med nogle store kostymer, ja. øh, fordi vi skal anmelde Erengard, som er en øh, ny film på, øh, på Netflix, ja. som jo har en øh, kæmpe træenighed bag sig i virkeligheden, ikke? fordi det er øh, oprindeligt en Karen Bliksen-fortælling den udkom første gang i 1952 og posthum i 1963 efter hendes død på dansk. Mm. Og så er det kan, hvad kan, så er det Bill August, der har instrueret potato på Ja. Og så er det Dronning Margrethe intet mindre, yeah. der har lavet kostymer, og det hedder decoupage som yeah. er sådan en slags collage, der er så overmalet med en eller anden form for materiale. Det er det, det, der man lavede i formningstimerne, hvor man river ting ud af et billedeblad og så klister det sammen. Og så maler noget henover. For eksempel ja. en gang tapetklister. Det kunne også være guld. For eksempel. Ja, Men hvis øh, man det. Er ja, præcis. Og det er de dekopager, som hun har lavet, som bliver brugt til scenografien som baggrundsbilleder øh, i den her film. Ja. Og, og Eringard øh, er jo, som du også lige har sagt, den her øh, store novelle, bliver det vist kaldt, øh, ja. af, af, af Karin Bliksen, og den handler om øh, den her forfører juan øh, type ja. der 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 hedder kassert øh, og som som ligesom øh, er fuld af sig selv og som er sikker på at han gennem kunsten kan forføre hvem og hvad som helst i hvert fald så får han øh, forført stor Bobbenhausen øh, fordi det her det foregår altså i sådan noget, jeg tror det er i 1700-tallet eller sådan noget ja sådan et uh, eventyr fantasy ja, hedder i Tyskland, tysk ja. ja det hedder Bobbenhausen yes og stor som bliver spillet af Sisse Babette Knudsen hun bliver meget indtaget af den her mand, der, der skal, hvad hedder det, der skal male hende. Hun har et godt lummer øje til ham. Yes, <laughs> og, og, et par lumre fortrin og alt muligt andet. Hun vil rigtig gerne have ham med øh, op i de royale sengegemakker. Ja. Yes, øh, men han siger nej tak for det, og så, og så bliver de ligesom fortrolige. Han er lidt klogere. Ja. Han, skal lige, han har fedusen, ikke? Så, synes han mm -hmm. selv. Og øh, han har fået et godt øje til, øh, ikke øh, men til den unge Ehrengard, som er en meget smuk, ung kvinde. Og hun bliver i øvrigt spillet af Alice Sandén Bier, som er, ja, Bier, Susanne Biers datter i øvrigt. Øh, men har, som har også i øvrigt har et fantastisk ansigt. Jeg, mm. kan elsker hendes ansigt, synes jeg, i den her film. Men hun er lidt kølig over for Kassot, og synes, han er lidt nar. Så derfor indgår Kassot et vedmål med storhertuinden om, at hvis han hjælper hende med hendes søn, den unge Lothar, som ikke er interesseret i passionen, altså forstå underforstået sex og lidenskab, hvis han kan, Kassot kan få gjort Lothar interesseret i det, så han vil gifte sig, så vil storhertuinden til gengæld sørge for, at Kassot måske kan komme til at male Erengard. Og det indgår de simpelthen et vedmål om. Og så skal øh, Kasots så, så ligesom bruge den lejlighed til at forføre øh, den unge Erengard, Ikke sådan til sex, nødvendigvis, men til at rødme. Ja. Det, det er det i hvert fald Blikstens fortælling Ja, det er og, og i den her, der er det så sådan noget med at besvime i anden omgang. I første omgang vil han bare gerne knalde med hende, ikke? <laughs> øh, Og det finder han så ud af. Det er måske sværere sagt end gjort. Ja. ja. Men den, her, den her historie er jo sådan, den er jo ret speciel, fordi dels så foregår der en hel masse intriger sådan på toppen af, af hele det her spil omkring Irangard. Øh, der er øh, der er øh, en problematik omkring store der er nervøs for øh, om øh, om hun kan fortsætte sit hus, øh, fordi at Lothar, da han så endelig får øjnene op for de kødelige lyster, så får han dem rigtig meget op for de kødelige lyster, og derfor så, skal, så bliver han pludselig gift, og så er konen gravid meget længere henne, ja, meget længere hen, end det sig hører og bør ved ja. hoffet. Så der bliver også lavet noget med, at de skal ud og isolere sig i en, øh, i en hytte i en skov, hvor det er lidt slot. Og så videre, og så videre. Og det kan så et god hjælper til. Han hjælper ligesom stor hertugende igennem alle ja. de her øh, øh, kringel, kringelkroede planer. Og så og synes han, han det, jo, at Irengard skal med ud der i det der isolerede slot for at være hofdame klart nok. Selvfølgelig. Yes. Der og er, så er masser af planer på Alle de der antrier og vædemåler selvfølgelig, det bragte det i hvert fald mig hen på øh, at tænke på farlige forbindelser, eller klo. Øh, den er blevet filmatiseret to gange, fejlforbindelsen, den vi kender, måske med Glenn Close og John Malkovich, og så faktisk også en anden, der kom lige efter, Valmont med Colin Firth. Øh, og, og, men, men jeg må sige, at den bliver jo ikke, altså den går ikke direkte på vædemålet, men der er et spil imellem inden og Cassot, som er i gang sådan bag kulisserne øh, i den her historie også. Ikke? Jo, og så lyder det måske indviklet, og det er det også. Men det er samtidig også sådan en farse og et lystspil, og det er også en, en film, som gør opmærksom på, at den er i scenesat. Uh, netop på grund af, at de sådan, uh, baggrunde, der er og sådan noget, som ser meget CGI'et ud, og som jo så er inspireret af Dronning Margretes Margrethes og sådan. noget. Så bliver det ret smukke, Ja, den er meget, det, det er meget smukt, men også sådan scenisk. Ikke? Altså det, det, ja. det, det, ligner et, et, teaterstykke. Og, så, og, og, hun har også lavet kostymerne, hvis vi lige skal blive ved dem. Og der synes jeg faktisk også, at altså, de er vellavet, fordi der er det her streg for humor i mange af kostymerne. Ikke? Altså, det er, de spiller på det der farsa hvor noget er det for stort. Store skuldre, store påfærmer og så videre, ikke? Øh, som, som ligesom går i tråd med tonen øh, i filmen, i hvert fald den tone, som filmen gerne vil ramme. Ja. Og det er sådan set, altså, og, og, og alt er velspillet, og altså, det, alt er sådan set godt og fint. Og nu kommer vi så til der, hvor det er, at jeg mangler noget. Mm. Øh, og det er fordi at Karin Blixens ærengard var jo sådan en spids kommentar til øh, den hyldest og den sådan idolisering, der var af, af kirkegårds øh, øh, forførende dagborg i enten eller. Altså øh, den her øh, Don Juan-type, som altid er i kontrol og som altid styrer alting og altid er på jagt efter sin næste erobring, øh, kun for ligesom at øh, smide øh, kvinderne væk efterfølgende, fordi det er jagten på det, der er det spændende. Øh, Karl Blixens Eringard, den, den vender det på hovedet, og så, så sætter den Cosette-figuren øh, op som en latterlig figur, og som øh, og, og det skal så ligesom vise, hvad det er, der sker, når sådan en type møder en selvstændig kvinde, mm. som er erengard, altså, fordi hun er stærk. Hun er ikke bare smuk og ung og naiv, og sådan som, som øh, kirkegårds, mange af kirkegårds øh, kvindetyper er. Hun, er. hun er virkelig sej. Hun er intelligent og kan fægte, og ingen kriger. Ja, og hun spiller, kriger, og hun også, spiller ham. Altså, modsat øh, i, i kirkegård, ikke? Men jeg synes jo, at, at den, her, øh, den her fortælling, altså Billa Augusts fortælling, altså der forsvinder Eringard, den hedder Eringard, men hun, hun er stort set ikke med i historien, og den måde, vi ligesom får etableret, at hun er stærk og klygtig på, det er en enkel scene i starten, hvor hun fægter og vinder, og så, og så er det hele så den tredje akt, hvor det ligesom er pludselig af hende, der har bukserne på, øh, mm. så at sige. Ikke? Eller så, så er den alt for optaget af spillet mellem, mellem uh, Milbro Følsgaards korset uh, og Cisse Babette's jeg Ja, Cassotte, undskyld. Jamen, ja, øh, det kan jeg fuldstændig følge. Altså, at det er sådan, man sidder og tænker, hvorfor hedder den Erengarde? Ja. Øh, filmen i hvert fald, ikke? den kunne godt have heddet noget andet. kunst eller et eller andet, der har indikeret, at det faktisk ikke er hende, der er hovedpersonen, fordi det er det ikke. Hun bliver objektet på en eller anden måde i den her øh, fortælling. Øh, i, i, og den tal, det, det du siger taler jo også lidt ind i at den filmen lidt mangler en nutid relevans. Altså ja, eller en vildskab, til, eller anden grundskab altså eller et eller, eller noget, andet hvor ja. man tænker hvorfor er det vi skal have den her ja. historie? Nu? Det var et feministisk projekt ja. fra Karen Blixens side. Altså hende som jo selv blev udsat for voldsom sexisme, og som, som blev havet, især af sine mandlige øh, forfatterkollegaer. Altså, hun var bare sådan, prøv at høre det er sådan her, I ser ud, men altså det her, det, altså når, I, når I tror, I spiller os, øh, I er latterlige, og, og det, det, får den her slet ikke fortalt. Altså, så, så hele den del, det, den hele det der feministiske projekt, som i virkeligheden kunne have været enormt nutidigt og aktuelt, altså den, det, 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 misser den fuldstændig til, til fordel for... Øh, og øh, lade sig henføre af, af Mikkel Bo og Sisse der syder, når de er sammen. Og det er også sjovt og skønt at se på. Ikke? De har en god kemi ja. på, øh, i scenerne. Men det er helt jo klart. ikke Ehrengard. Altså, det er jo en ja. anden... Det er jo, altså, du ved, det er jo Bridgerton, altså, var lige ved at sige. Ja, men den her film, den, altså, den vil jo være... Du var inde på det før, et løsspil. Altså, øh, farsen øh, er hævet op til ligesom at være det, der er i front øh, på den her film. Og øh, så er spørgsmålet, om man egentlig synes, det er sjovt og underholdende. Øh, jeg havde det selv sådan, jeg var egentlig øh, sådan meget... Øh især de to, Mikkel Bo Følskov og og Cissababette-scener, synes jeg fungerer virkelig godt, fordi de har en god kemi, hvor man kan mærke, at de leger også lidt med hinanden som skuespillere i forhold til ikke helt at vide, hvordan den anden reagerer på noget, der bliver sendt ud, og så bliver bolden fanget og sådan noget. Det er virkelig velspillet, de der scener. Men, altså, men det, der skulle være sådan lidt sjovt, jeg ved ikke helt, om det er så sjovt, og, altså selve løsspillet, og igen, jeg sidder, jeg sidder meget bag efter og tænker, Åh, hvorfor var det, jeg skulle se den her mm. øh, historie nu? Øh, så for mig lander den trods alt, fordi det også er så smukt gjort på øh, fire stjerner. Øh, jeg synes, den var ret underholdende alligevel med Øh, de her ting? Jeg har været ekstremt i tvivl, ja, fordi jeg havde kan sådan, jeg enten så er den på tre store stjerner, eller også fire lige meget, meget, meget små, og jeg ender på fire meget små, men det er nærmest de mindste fire stjerner, jeg har, nej, men jeg har givet i overvis, fordi det er kun lige ved og næsten, og så er det altså også fordi, at jeg ikke synes, at jeg kan, altså du ved, anmelde den for den film, jeg gerne ville have haft. Ej, altså kan jeg bliver nødt ikke. til at se på det, den er, og, og den fungerer sådan set fint, som det den er. Jeg kunne bare godt have tænkt mig, at det den var noget andet. Ja. Præcis. Øh, men så to gange fire. Sp til til. De store kjoler. <laughs>